i horisonten. Her kommer Randers FC på banen. Ubesejret i foråret, ligesom AGF er det. Han rammer ham ikke. Når ikke vi har et gult kort til Kallesø, så er der 3 ud af 4. Der er snart fuld plade i forsvaret hos Randers i første halvleg. Først har vi et par gode erobringer af Poulsen. Duelund tager luft ind. Oh! Duelund! Dårligt sat i gang af Karlgren. Godt pushet op af Poulsen. To omgang. Og så bakker de altså på Duelund. Og så kommer det her strakte sparkeben, som giver sådan et knækskud. Og Karlgren helt væk. Nøj, hvor den svæver også vanvittigt. Den rammer han helt fantastisk. Wow. Prøv at se, det er en god vinkel, det her. Rigtig dårlig tilbagespilling. Karlgren begår straffespark. Weltklasse Bisek. Det er simpelthen fantastisk presspil af en forsvarsspiller. Op på. Langt, langt op på. Karlgren hopper på linjen. Mortensen viser stor sikkerhed igen. Og kaptajnen. Vil nogen hæve det her, men jeg synes, det er nogen på. Og kigger op. Patrick mod Patrick her, det er ny klient for Nikolaj Poulsen. Og så er det jo med. Carl Johansson fik en advarsel i første halvleg. Nu får han et for at bremse et lovende angreb. Dermed er det farvel og tak for den nye svensker, der har gjort det så godt i de første 2-3 kampe. Marmarjan. Netop kommer han for forlænget. Så. Man konstaterer, at mange faktisk var gået hjem i ly for regnen. Det kunne være, det skulle være blevet. Massimil Madsen. Bjur. Og i frem til Haugen. En mulighed til nordmanden til sidst. Haugen træder på den et øjeblik. Haugen! Og så kommer flad i vejret. Ja, sådan er det jo. Kammerater, men den bliver rettet af på vejen. Og så bliver der fløjtet af. AGF'erne bryder ud i jubelros. De vi for Fredensvang. Klar kottet. Og Uwe Røsler har løftet AGF fra den dårligste sæson i mange år.